Hej YouTube, og velkommen tilbage. I dag er det søndag den 10. Jeg har sådan min computer lige der, så jeg kan sådan se klokken og datoen. Og klokken er 11:02. Og jeg kom sgu ikke helt ud og lavede den vlog. Sorry for that. Men ja, jeg laver en vlog på et andet tidspunkt. Lise på med. Ej, nej. Det er jeg ikke. Men hvad hedder det? Og så er jeg i gang med at redigere en Ask-Me. Ja. Det skriver jeg ind på min private. Jeg skulle nok have gjort det på min side. Men ja, og den er ved at redigere, så ja. Men undskyld, jeg ikke fik lavet nogen sådan blog. Hvis jeg kommer ud i morgen, skal jeg nok lave en. Og surprise, så min bedste bae, Frederik. Han kommer hjem om 4 dage. Han er på Bornholm. Jeg savner ham lidt, så nu skriver med ham hver dag. Men ja, vi ses i morgen.